Sammen, og velkommen til en ny video med mig og Charlie. Vi skal lave en spørgsmål, hvor det er Charlie nummer 1. Og de videoer vi har fået, eller de spørgsmål vi har fået, det er fra Instagram. Så vi læser det første op nu. Okay. Venner versus familie. Venner versus familie. Ja, det er nok familie. Ja, familie synes jeg. Det er Jennifer. Hvor? Der skrev det. Nej, vi skal sgu da ikke sige, hvem det er. Jo, det gør vi. Nej, vi gør ikke. Og så skal jeg læse det igen. Yndlingsfodboldspiller. Min, det er Bolasi. Min, det er nok Neymar eller Sanchez. Det ved jeg ikke. En af de to. Det er min tur. Hvor er bedst? Hvem er bedst til fodbold? Det er mig. Nej, det er mig. Jeg kan sige det. Nej, hallo. Det kommer ind på, hvad for noget i fodbold. Hvis det er angriber, så er det mig. Hvis det er dribler, så er det mig. Hvis det er hurtigt, så er det mig. Hvis det skyder, så er det Albert. Hvis det er forsvar, så er det Albert. Hvis det er midtbane, begge to. Hvis det er angriber, forsvar. Det er lidt forskelligt. Cola vs Fanta. Versus Fanta. Vs Fanta. Altså hvis det er Fanta Exotic, så kan jeg bedst lide Fanta. Jeg tager Cola. Jeg tager... Okay, jeg tager Cola. Ronaldos versus Messi. Det er Ronaldo. Eller... Mor vs far. Mor. Ja, mor det vil jeg også. Så kommer vi til min. Vores yndlingsfarve. Ja, vores yndlingsfarve. Min er grøn. Min er grøn eller blå. Jeg tror det er blå. Yes. Vores yndlingsmærke. Altså, er det tøj eller hvad? Ja, nok. Okay, vi tager det bare tøj. H&M, tror jeg. Jeg ved ikke en skid om det, eller? Dr. Adams eller Ralph, tror jeg. Okay. Jeres yndlingsmærke. Okay, det var den. Nej, det har jeg sgu ikke fundet. Jeres yndlingshold. Fodbold. Ja, er det Manchester United? Manchester eller Barca, tror jeg. Hvor mange søskende har I? Jeg har en. En lille søster. Jeg har 2. En søster og en lille søster. Ja. Hvor gamle er I? Ja, jeg er 11, og det er han. Jeg er 11. Hvad klasse går I? Jeg skal begynde i 5. C efter sommerferien, og det skal jeg nok. 5. C, men ikke i samme skole. Vi går ikke i samme skole. Han går... Jeg gik på samme skole. Hvilken skole går I på? Han går på... Rosengårdsskolen. Rosengårdsskolen. Jeg går på Munkebergskolen. Ja. Og vent lige, så er der lige nogle flere. Er I forelsket? Jeg er ikke mere. Jeg har været forelsket i gang. Har ikke været. Har I søskende? Ja, det har vi. Jeg har en lille søster, han har 2 søskende, den har været spørgsmål. Ja, den der har vi ikke taget. Er I bedste venner? Ja, vi er bedste venner. Det er fandme lille uge, for vi er. Nej, ikke den. Så er der en... Der var flere. Nå. Ja, det var det. Tusind tak fordi I så med. Glem ikke at like og subscribe og... alt det der pis. Følg os på Instagram. Jeg hedder Albert_C7_Real, og han hedder Charlie Nook. N-O-U-C-K. Vi skriver det i beskrivelsen. Ses.